Skat, man kan jo ikke se en skid. Træ, det står bare i vejen. Jo. Jeg så de fik det i dengang. Men er det så? Det var derovre, du sagde. Jeg tror, det var derovre, du sagde ved vores det store hus. Du får da politimændene se. Politi? Nej, skat. Du får dem at se mennesker.